Nicolaj Rosenthal, tillykke med sejren her på pokalfinalen. I får jo vendt en kamp, der stort set er overstået, og forventer den og vender det her. Hvad, kan du prøve at sætte lidt ord på, hvad der sker derude? Men altså, jeg må sige, at en ishockeykamp er jo aldrig overstået før, at det sidste ring er lyst. Og det må man sige, at den her kamp er et godt eksempel på. Og det er jo en blanding af, at vi i store del af kampen, synes jeg, skaber rigtig store chancer. De har en god målmand, som tager rigtig godt fra. Og vi får ikke puttet den ind, men så kommer den her desperation, hvor vi har folk foran mål. Og vi får puttet den ind til 2-2, og så... Så sker der det, at vi får en 3-2, og den sætter vi ind. Vi får en chance, og sætter vi ind, og det gør selvfølgelig udfaldet her, ikke? Super fed følelse, og ja. Men er det sådan ret systematisk, det hold, I har i år, at I stopper sgu ikke før det runde lyt, og virkelig viser, at det er 60 minutter, der skal spilles her? Jeg synes, vi har vist det tidligere i sæsonen også, at vi godt kan komme tilbage, selvom at vi er nede måske med et eller to mål. Og det er jo det, der karakteriserer et godt hold, som vi vil have tro på det til det sidste. Det vi har haft en tendens ikke rigtig at gøre de andre år, hvor vi har været nede, eller måske endda foran, og så har tabt til sidst. Den har vi ikke rigtig i år, så det er super fedt, at vi har den karakter på holdet, der gør, at vi kommer tilbage, selvom vi er nede med to mål, som vi er. Nu til at spørge, den her pokaltitel kontra den I vandt for et par år siden, hvordan arrangerer det her? Man bliver jo aldrig træt af at vinde pokal. Det var jo specielt at vinde pokalen første gang, vi var på hjemmebane, hvor vi havde en fyldt arena der også. Men her i år synes jeg, at vi har spillet godt hele sæsonen, og det cementerer vi her ved at tage den første skalp, som er pokaltitlen. Og så er det jo fantastisk, at vi har så mange fans, som har taget med op og bakker os op. Det har uden tvivl spillet en stor rolle, for vi kan mærke derude, at der er folk med os. Så jeg vil sige, det er samme følelse, og den bliver man aldrig træt af. Nej, det var nemlig mit sidste spørgsmål. Hvordan det var at mærke det der? Nu står I her efter og løfter pokaler ud til fansene. De står I bare med, og det er jo et stort eufori. Og det kan jeg høre, det er virkelig noget stort for jer. I hører dem derude. Jamen præcis. Altså nu vil jeg sige, at pokalen er selvfølgelig en vigtig skalp. Men nu er vi tilbage her, når vi lige har nydt sejren og titlen her tilbage på sporet. Fordi der er stadig en sæson, der skal spilles færdig. Vi lægger lun til. Men det er vigtigt, at vi også formår at spille de der 40-kampe i, hvad skal man sige, i godt mood, så vi går ind til playoff, fordi i sidste ende er det altså mesterskabet, der tæller. Det er det, der er den største titel, og det er det, man arbejder for hele året. Og så er det selvfølgelig dejligt, at man kan tage den her med her. Det er en skalp på vejen. Tusind tak, og tillykke med tiden. Ja, tak fordi I kom.